Jeg træster lidt deroppe af. Nu er klokken... Snækker mig alt, du. Det vil sige, at du håndlander den. Jeg tager den lidt med. Er det en grills? Jeg er lige væltet derhenne. Det er fuldstændig gennemblødt. Var der ikke noget med, at jeg så, at du stod med flystangen for et øjeblik siden? Jo, men jeg vil lige... Jeg har lige hentet den. Så ville jeg lige prøve at se, om jeg kunne give dig nogle kast derovre. Men det drømmer vi. Så, ikke ud fra mediehjælpen i hvert fald. Nej. Så jeg skal have noget at spise i stedet for. Det er en god plan. Nej, ikke engang set noget. Jeg har set et stykke. Jeg tror egentlig, han tror ham spindefyren derovre havde et hug, han råbte i hvert fald højt. Han havde en på derovre. Thank you.
fuck, hun er flot. Nej. Fuck, man. Bare have været nice, hvis det var lige på den der flue. Fuck, man. Og jeg har gået forbi med to forskellige fluer i dag. Ja, men altså, det der spil, det kan bare et eller andet. Det må vi jo bare kende. Jeg tager... Ja. Hallo? Ja. Den er... Åh, oh, shit. Åh! Oh. 98.